altså. Fuck folk, de er vilde i dag, mand. Det er helt vildt. Ligesom heste, før man ser sig om, at mennesker videre til det næste. Man må holde ud og hænge i, og holde fast ved det, som man kan lide, eller det, som man er bedst til. Pludselig slutter festen, og så skal man hjem. Og så er det hårdt at være dem, der har det skidt, hvor de skal hen. Og der er altid dem, der bliver tilbage og står og siger, skal vi ikke lige feste lidt mere? Jo, kom, lad os drikke den her, for det kan være